Jeg slutter ikke min dør. Hej og velkommen til denne her video. I dag der skal vi spille Bed Wars part 2! sammen med Malte, YouTuberen. Som også optager lige nu. Og mig. Det er mit supply drop. Vi har guld. Og vi har laser. Og næste gang så køber jeg et supply drop. 4-0. 4-0. 4-0. Er den tæt nok til? Jeg skader meget på den. 2 skud, tror jeg. Sådan. Hvem gider at gå i fight med mig? Jeg har en Mythic shotgun. Du har en Mythic knapper. Du er super godt. Og så får jeg kraftet med guld SMG. Skal I bytte for en Mythic shotgun? Nej. Ja! Ja, det vil jeg gerne. Jeg ændrer lamen, og så smider jeg en kraft. Malte, tog du lige noget guld fra mig der? Okay. Det er fordi den er så langsom. Søren. Malte, det var fordi den er så langsom, at jeg troede det. Nå. Jeg har glemt, at vi ikke har max. Nå. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at smide et like og subscribe, og vi ses igen i næste video. Og der er det bare partit. Så du laver også et... Jeg smider den ud over kanten nu, gutter. Hvad smed du ud over? Dame. Jeg smider den ud over! Jeg smider den ud over, gutter! Ej, min guld sniper fandt ud over. Jeg har fået combat SMG. Jamen det er, jeg havde glemt det jo. Jeg har råd til et live. Hvem vil have en combat SMG? But what the fuck? Er der nogen af jer, der har købt det er mit, så. Er der lige nogen, der har købt det? Men jeg bruger min SMG til at skyde ned med, det er OP. Den her SMG, den er sygt god til det. Bro, Spider-Man! Bro, han brugte ikke engang sin glider. Du flyver i luften uden en glider. Hvorfor skader jeg ikke noget med en sniper? Fordi den ikke er lang noget. Hvis du får en Mythic Havoc, ikke? Nej, jeg fik MK! Lækkert. Hallo Malle, kan du godt huske det en gang, hvor vi fightede det rock hele tiden? Vi fik hele tiden. Vi fik seriøst hele tiden. Ej, jeg har ikke fået Legendary MK. Ej, jeg troede det var Nu køber jeg til supply drop. Og mig og Malle, vi plejede altid at se, hvad hedder det, militær og dame. Same, det kunne jeg godt lide, da jeg var lille. Men jeg hader dem. Ja, det gør jeg også. Men Malle, vi skal snart sove sammen igen. Ja. Ej, det er så lang tid siden. Vi chillede bare ved. År siden. Vi har ikke gjort det i det her år. Jeg gjorde det heller ikke sidste år. 2 år siden. Fuck. Jeg har fået en MK. Ja, ligesom mig. Ja. Jeg har købt et supply drop, og det er mit. Malte, der ligger sådan en... Lukas, kan du ikke lige snipe Spider-Man fra siden? Han står og sigter på mig, men... Jeg har ikke nogen sniper. Skal jeg prøve at gå over på midten? Øj, mand. Hvorfor rammer jeg hele trappen? Bro, jeg kan godt lide, at vi kører bare supply drops hele tiden. Men det er jo godt. Nej! Var det din Mythic? Ja! Fordi jeg havde synes det der med en mur, du ved sådan, når der er en dobbelthopper, så tager ens ben lige op ad muren, og med at springe til siden. Derfor faldt det ud over. Ej, det synes jeg bare, det værste. Det er derfor, jeg havde det. Nej, jeg fik en exotic! Hvorfor? Prøv at se, det er den her, men det er dårlig. Det er den der, Nu køber jeg et supply drop. det er den der bullying. Ja. Må jeg gerne få det? Jeg har intet loot overhovedet. Malte, der ligger en AOG deroppe. En AOG. Den der OK. Eller hvad den hedder. Et burst. Malte, filmer du lige nu? Nej, nu laver du part 2 på det. Bare sig, vi kommer lidt længere.
Jamen, det er fordi, jeg skal lige klippe i den. Er du i gang med at klippe? Ja, ja. Nå. Det gør du altså først efter det. Jeg har fået den der heist en. Ej, jeg har... Ja, det, altså det. Nej, drenge! Oj. Jamen, jeg har optaget, men videoen kan åbenbart ikke køre, hvad der I siger. Ej, det er sgu. Det er fordi, du ikke har skruet nok op for computer. Og jeg har lige købt en livestream til mig. Jeg er over på midten. Jeg ligger der alligevel ud. Det går bare godt. Men hvordan? Vi optager ikke på det samme nu, så jeg ved ikke, hvordan der ligger det ud. Hvad? Jeg optager på OBS. Nej, hvad hedder det? OBS, ja. Hvad optager du? Ja, hvad? Vi skal have ammo walls. Jeg står over på midten. Sniper igen. Åh, damn. Nå, Ret lige en 121. så jeg mangler. For real low. Bed Wars part 1. Nej, jeg fik over! Upload. Og jeg havde alle de der gode våben. Bro, jeg bliver snipet efter. Yes, jeg har råd til det. Nej. Nej, jeg skal ikke. Kom nu. Der går 45 sekunder, før den er oppe på YouTube. Det er fordi, jeg skulle lige, fordi YouTube skulle lige se videoen igennem, om den er godkendt eller ej. Det gør det. Ej, drenge, jeg kan få ammo wall. Giv mig det der slide. What? Jeg fik lige det. Det er mine mønter! Dips! Ja, sådan der. Hvorfor ligger der bare en gratis blå pump her? Nå, det var mig, der tog i stedet for noget andet. Jeg føler Den der hejste lidt. igen. Bro, vores basic og den er bare stegt af loot. Jamen det er sådan, det sker, når man får supply drops. Ja, det er fucking sygt. Det er også... Jeg har 6 diamanter. Hvorfor rammer jeg ikke? I don't know. Jeg fik... Okay, bro. Vi mangler så 7 diamanter. Jeg skal lige ind på YouTube for det. Jeg fik en MK igen. Let's go. YT. Der. YT. Den er sikkert fuld. Spawner fuld. Hallo? Hvad? Det gør noget. Bro, hvis der er nogen, der prøver at tage vores booty-kort herfra, det var det 200 rupees. Prøv at komme ind og se, hvad jeg har gjort i vores base, så jeg kan faktisk sådan ting op. Den uploader. Nej. Nej. Jeg havde lige nok diamanter til at få fuld, og så mistede jeg lige alt mit loot. Må jeg godt få det der for supply drop? Det kan man masse til. Hallo, Vis du supply drop, der kommer. hvad fik du? Nej, men det må jeg ikke, please. Nej. Jeg må heller ikke få dit. Jo, du må få min AOG. AOG, jamen, den havde ligget der i lang tid. Det hedder faktisk. Nu har jeg lige ryddet lidt op, så vi kan se. Er det ikke meget bedre? Nej. Den kommer nu med det. En bøste combat SMG. Jeg har allerede sådan noget. Tak, Malte. Det er noget blod. Bro, jeg rydder lige op igen for os.
Prøv at se herinde, hvis de kommer ind og prøver at tage vores loot, ikke? Det er 200. Vælge, har du lige købt et supply drop, eller hvad? Ja. Okay, så venter jeg lige. Jeg skyder det ned. Jeg skal bare lige... Vent, jeg skal lige have en grappler. Nu kan du. Okay, tak. Nej, ikke køb det! Jeg har lige købt det. Hvorhen? Men er det ikke allerede faldet ned? Der kom 2 strikkerbøs. Det, må jeg godt få den? Jeg har en. Jamen, så tager jeg det bare lige den ene. Hallo, hvis I går herind, ikke? Ja, den er uploadet til Så skal jeg ind. til Fishymelon. Den er uploadet til Fishymelon-kanalen. Gutter, Nu er den der ligger uploadet. nogle Nu ting, kan jeg man faktisk kan træde om på. Inde bag den der dør. Det er mit airdrop, der kommer nu op. Ja, jeg går ud og skyder den ned. Ej, det. Dreng, jeg har 6 diamanter. Så er det bare at skyde. Og den er nede. Ja, bro, jeg... Jeg skal også ned og redde. Ej, den Ej, havde jeg dreng. ikke. Hvorfor fuck tager jeg hele tiden af jer? Jeg skal lige have nogle... Jeg fik lige en MK7. Jeg mangler... Jeg skal have en shotgun, ikke en Skal jeg MK7. Skal jeg også. Hallo, vi er bare den eneste i hele verden, der har helt Ja. Klager vi? Hvad? Nej. Klager vi? Nej, Ja, jeg klager helt vildt som et fedt dyr. tak fordi I Jeg er med på part 2. Fedt, vores. Vi ses.